Forløbet kulminerer med en anden plads i gruppe D, kun overgået af Frankrig. Så de spiller helt klart med om EM-billetterne til Polen og Ukraine næste sommer. Og lykkes det, ja, så er det første gang, at hviderusserne kommer med til en slutrunde. Det her, hvor de måske også kan komme foran. Første fine renet fra Stojanov, og så fumler han i anden ombæring, og hviderusserne er i front. Spørgsmålet er, om det er et selvmål, eller hvordan det bliver takseret. Uanset hvad, så er hviderusserne i hvert fald i front, og det er Kislyak, som blev matchvinder, som bekendt. Da hviderusserne på Stade de France overraskede Frankrig og vandt med 1-0 i den allerførste kamp i EM-kvalifikationen. Her ser vi først en fin redning fra Stojanov, hvor den også boxede fint væk. Altså helt kiks han altså i anden ombæring og skrammer bolden i eget net på det flade indlæg her fra Kislyak. Umiddelbart et selvmål af målmand.